Hvis vi skal måle camper bag, så skal vi fjerne den her, og den på den anden side. Tage den herom. Og vi gør det, så skal vi sørge for, at der er ordentlig fældekompensation. Så trækker vi liften op. Så sætter vi de her pinde ned for at kunne låse. Så tager vi bilen ned. Så er rullepladerne låst. Og så indstiller vi til camper bag. Retter vatterpassen til at være lige på begge sider. Vi sørger også for at indstille her. Ordentlig fældekompensation. Så kan vi se her. Og indstille laseren ordentligt på den rette skala. Og på den måde så måler vi camper.